For nogle år siden, der byggede Rema 1000 i supermarkedet, der hvor jeg boede. Og jeg husker det som, at jeg mandag kørt forbi, at de lige lavede fundamentet, og lørdag var der tag på. Den slags projekter findes, og det er det, man i, David Snowdens rammeværk den vil kalde simple projekter. Men de fleste af de projekter, vi møder i organisationer, er enten komplicerede og eller komplekse. Og de har en helt anden proces og en helt anden måde at udvikle sig på. De komplicerede projekter, de er egentlig principielt øh, forudsigelige, men der er så mange elementer i dem, at det er vanskeligt på forhånd at forudse, hvad der skal ske. Og vi siger også, at det er eksperternes domæne. Det er der, hvor vi har brug for en jurist, en ingeniør, en IT-arkitekt, en softwareudvikler, dem der er forstand på det komplicerede. Så det er en slags projekter, og vi kan altid forudse, at det vil være en masse udfordringer undervejs. Og så er der de komplekse projekter. Kompleks projekt er for så vidt tre børn, der skal lege en søndag, uden at komme op og slås. Men det er også de store organisatoriske processer. Det er projekter, hvor en organisation har strategisk valgt en helt ny retning for virksomheden. Og der er rigtig mange mennesker nu her, der skal koble sig på den strategi. Og det, der vil ske undervejs, er meget uforudsigeligt, og den samme proces vil ikke gentage sig fra den ene organisation til den anden. Og det er derfor, vi taler om implementering som en læringsrejse mod et mål. Implementering i den her type af projekter kræver en masse loops, det kræver handlinger, det kræver testning, det kræver prøvehandlinger, og vi følger op på, at det virker. Det er derfor, at den hurtigste vej ikke altid er den bedste vej, når vi skal implementere, og det er derfor, man har brug for erfarne implementeringskonsulent, erfarne ledere, der kan lede sådan en proces.